I denne her vejledning vil vi se på, hvordan man kan strukturere nogle data eller nogle elevernes aflevering, sågar ved hjælp af Google Earth. I det her simple tilfælde, jeg har fået taget frem, der har vi eleverne placeret med deres bopæl, og der står så nogle andre data også. Og det kan danne udgangspunkt for en eller anden rummelig oplevelse af, hvordan data er distribueret. Man kan også måle afstanden i fugleflugtslinjen mellem de forskellige ting. Og hvis nu det ikke var elevernes positioner, men det for eksempel var, lad os sige, det var bagere i Silkeborg, som vi kigger på her, så vil man altså få en idé om, hvor ligger bagerne egentlig henne, hvordan de er placeret. Og det vil altså være en eller anden form for feltarbejde, som man kan se rumligt, og man kan så koble det til forskellige jagttagelser om infrastruktur, eller hvad det kan være, beboelse osv. osv. Det kunne også være målinger i felten, hvor man har været inde og eller ude, retter ude og indsamle nogle data. Og de kan så være placeret ved hver placemark. Hver placemark kan jo sagtens referere til andre ting eller indeholde oplysninger, simpelthen ved at skrive noget mere her. Så på den måde kan man altså strukturere nogle ting og se det rumligt, og det synes eleverne som regel er sjovt, fordi de kan huske lige præcis, hvor de var. Det andet eksempel, der ligger i folderen, der har vi så valgt at strukturere nogle afleveringer, som eleverne har lavet. Nogle gange skriver eleverne jo om et konkret sted på jorden, og i det her tilfælde var det faktisk 23 forskellige steder, at eleverne arbejdede med på jorden. Og det var simpelthen nogle dartpile, vi havde kastet på et kort, og der skulle de så finde ud af så meget som muligt om et konkret sted. Og der kunne man altså gå ned og se for eksempel Elisabeth her, hvis vi lige hopper hen til hende. Hun kom så til at ramme Nepal. Og det var lige præcis det sted her, hun ramte sin dartpil, og der har hun så valgt at kigge på noget med monsun og noget pladetektonik og noget erosion og noget befolkningstæthed. Og man kan så læse opgaven ved at klikke her. Og det var altså sådan en måde at georeferere afleveringerne, kan man sige. Nu var det her sådan nogle lidt større afleveringer. Altså nu var det her nogle lidt større afleveringer, men man kan også gøre det med mindre afleveringer, måske endda bare et kort over en sigteanalyse, man har foretaget ude i felten. Så på den måde kan man altså strukturere elevernes afleveringer, så de giver en eller anden form for reference til der, hvor undersøgelserne er foregået.